jeg hedder Mathilde, og jeg har bloggen Mit Liv med Angst og Autisme. Jeg har selv lidt af angst i rigtig mange år, og derfor har jeg nu oprettet min blog, så jeg kan hjælpe andre folk til at forstå angst bedre og til at se, at man faktisk godt kan blive rask af sin angst, selvom man har været helt nede, hvor det har set helt sort ud. Jeg håber rigtig meget, at der er andre børn og unge og forældre og behandlere, som kan bruge min blog til hjælp og få inspiration og se, at man kan komme ud af angsten og komme videre i sit liv.